Vi har fået til opgave at forklare beviset for løsningsformlen til andengradsligninger. En andengradsligning har en generel opbygning ax i anden plus bx plus c lige med 0. Altså den her. Og vi vil gerne finde frem til løsningsformlen. Den er. Vi starter ud med en generel formel. Altså den her oppe. Og vi vil gerne have x i anden til at stå alene. Derfor deler vi med a på alle led. Som jeg gjorde hernede. Derefter tager vi c delt med a ledet og flytter over på højre side af lighedstegnet. Ligesom vi har gjort her. Så kommer det til at stå x. For at komme videre herfra plus b har vi en lille trick x lige med minus. Det går ud på, at vi c delt med lighedstegnet lægger ledet b delt med 2a i anden til. Så kommer det til at se sådan her ud. Sådan der. Nu kan vi så faktorisere vores venstre side. Sådan her. Nu hvor vi har faktoriseret vores ligning på venstre siden, vil vi finde en fælles brøkstreg på højre siden. Det gør vi ved at gange med 4a på c delt med a ledet. Det kan I se her, hvor vi ganger med 4a med c, og også ganger i nævneren med 4a gange med a, og derfor får vi, at det er 4a i anden. Det kan omskrives således, at nu har vi parentes x plus b delt med 2a i anden er lig med b i anden minus 4ac delt med 4a i anden. Nu tager vi kvadratbrøden på både vores venstre side og vores højre side for at fjerne vores eksponent på vores venstre side. Nu hvor vi har faktoriseret vores ligning på venstre siden, vil vi finde en fælles brøkstreg på højre siden. Det gør vi ved at gange med 4a på c delt med a ledet. Det kan I se her, hvor vi ganger med 4a med c, og også ganger i nævneren med 4a gange med a, og derfor får vi, at det er 4a i anden. Det kan omskrives således, at nu har vi parentes x plus b delt med 2a i anden er lig med b i anden minus 4ac delt med 4a i anden. Nu tager vi kvadratbrøden på både vores venstre side og vores højre side for at fjerne vores eksponent på vores venstre side. Dermed får vi, at x plus b delt med 2a er lig med kvadratroden af b i anden minus 4ac delt med 4a i anden. Nu vil vi have x til at stå alene, og det gør vi ved at trække b delt med 2a ledet fra på begge sider, så det ser således ud. X er lig med minus b delt med 2a plus minus kvadratrod b i anden minus 4ac delt med 4a i anden. Da vi ved, at kvadratroden af 4a i anden er 2a, kan vi få en fælles nævneren på højre siden, der hedder 2a. Det ser således ud. X er lig med minus b plus minus kvadratroden af b i anden minus 4ac. Det hele delt med 2a. Dermed er vi nået frem til den generelle løsningsformel for andengradsligninger. Hvad særligt er bemærket ved denne, er, at man ved en kvadratrod noget i anden, så har man to muligheder. Derfor har vi både et plus og et minus inden kvadratroden. Det er derfor, at vi i andengradsfunktioner har to nulpunkter.